Hallo? Hej! Hej! Hvad er det? Det er undskyld. Ja, jamen, først og fremmest undskyld for i går, at jeg ikke... Hvad? Undskyld, at jeg brændte sådan af i går. Jeg fik sådan her uventet herrebesøg med en fyr, jeg lige mødte. Faktisk så mødte jeg ham samme dag og samme aften, som Marie, hun skrev om dig. Okay. Og han er også dansker, og han var lige kommet til byen, og det må du undskyld. Jamen, det skal du ikke, undskyld. Jamen, det er så lang tid siden, jeg har mødt sådan en fyr, som bare er, som er simpelthen er så sød. Altså, jeg har heller ikke rigtig datet nogen danskere, mens jeg har været herovre, så... Ej, hvor ser der flot ud. Ja! Ej, du er det der, se. Du bor? Det er lige min... Her bor jeg. Hallo. Her skal man ikke lige falde ned, men det gør man heller ikke. Men der er plads nok til, at man godt kan sidde herude. Man kan også godt sidde to, så når du kommer, skal du sidde herude. Altså, hvis du kommer, kommer du? Hvornår kommer du? Ja. Jeg skal vide, fordi min leje er flyttet ud. Det kunne være perfekt, hvis du kom. Min mor, hun har bestilt en billet til mig. Hun har bare først besluttet, altså hun har først bestilt den til på fredag. Halløj, sød mor. Ja, men det var fordi, hun synes, at jeg lige skulle have noget tid og sådan noget til at komme mand, lidt til mig selv og sådan noget. Fordi jeg lige været igennem nogle ting med min ekskæreste og sådan noget. Åh, mand, ekskæreste, jeg havde også ekskæreste. Men ham jeg lige har mødt, han er også bare en syg ekskæreste. Det er faktisk også derfor, han har taget over. Han kom lige derfor i forgårs også, tror jeg, det var lige dagen efter Marie, hun havde introduceret os til hinanden. Og det var så vildt, altså Danmark lige pludselig så... Danmark kommer lidt tilbage. Det er så hyggeligt, at du skal komme over. Ja, jeg skal i hvert fald bare væk hurtigst muligt, fordi ja, han er virkelig syg. Altså, han har stalket mig og sådan noget. Altså, det er faktisk kun de to sidste dage, hvor jeg ikke har hørt fra ham, men ellers har han bare været fuldstændig ustyrlig og sådan noget. Men nu er jeg hos min mor, han ved heldigvis ikke, hvor jeg er henne. Men problemet behageligt. Altså, er det bare... Det må jeg prøve at høre, det vil jeg vildt gerne høre om. Nu, jeg kan bare se, han lige har skrevet, at han ikke vil ringe til. Ej, undskyld. Ej, ved du, hvad han skriver? Han spørger, hvordan det går med mine sugemærker. Okay. Fordi han er gammel med sugemærker. Hvornår har du sidst været sugemærker? Altså hvad, da du var 13 måske eller sådan noget. Men det var åbenbart. Det er rimelig, det er faktisk lidt nyopdaget frækt. Nej, det kunne han faktisk også ret godt lide næste der. Thomas. Nå, okay, så er der måske bare noget dansk. Men jeg tror... Jeg vil bare lige høre om sådan noget med rent sådan noget praktisk noget med, er der noget, jeg skal nå at ordne, sådan inden jeg tager afsted? Nå, altså, undskyld. Er det noget med, man skal søge et eller andet visum eller sådan noget, inden? Jeg har ikke været i USA før. Nå, jo, altså du skal jo bare lave det der, du skal lave det der ESTA, tror jeg det hedder. Det er lang tid siden, jeg selv har lavet det. Jeg tror, du kan google det også og finde ud af det. Okay. Så skal du også bare være sikker på, at dit pas ikke udløber. Tror jeg nok, mens du er herovre, eller sådan. Nå, jeg skal forresten, vil du være, kan jeg så ringe tilbage til dig, fordi jeg har ikke mit pas her. Det ligger over i min lejlighed, og jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg kommer derhen, fordi jeg er bange for, at han er der og sådan noget. Så. Ja, det tror jeg, det er en meget god idé. Tror du, jeg... Ja, tjek det, og så skal jeg skrive tilbage til mig, det passer også fint, fordi jeg skal lige... Jeg skriver til ham her. Okay. Okay, hej. Jamen, vi snakkes ved. Ja, vi gør. Hej.